God dag alle sammen, velkommen til. I dag skal vi spille FIFA Online. Vi skal gøre det igen. Så det bliver skis med dejligt, skis med spændende. Nå, ja. Indtil lige opstillingen, og så synes jeg bare... Nej, men... Og der er ikke noget skabt. Nå, vi ses inde i kampen. Majus. Nå, jamen vi skal mod Real Madrid, så det bliver spændende. Se om vi måske godt kan vinde den kamp her, sådan før du har gjort hele tiden. Så det bliver skis med spændende at se om vi godt kan vinde. Det er nok godt, det er nok godt, det er nok godt. Nej, for mig. Det giver. Prøv at se den redning der. Ja, for der gør du i hvert fald lige, du giver en hard drive der. Så skal han clears. Så skal han ædre med clears væk nu. Godt, det gør. Det var da en fesen skud, der. Lige før ses de tøfting spil, det der. Lige før. Du har en aflevering, eller et skud på mål, ligesom de tøfting. Skal vi sige, hvis den galt der, så er jeg godt nok blevet rimelig bange. Så. Det er godt spillet af mig. Det er fantastisk godt spillet af mig. Så skal den. Nej. Det var den, vi satte på. Jeg er fejlet på hjørnet. Jeg kan godt skubbe på hjørnet. Kan jeg ikke? Jeg har den igen. Har den igen. Rolig. Skudfind. Vi kan ikke. Det er træls. Det er mega. Det er typisk det, der sker for mig. Eller? Endelig prøver på at lave en skudfind. Det, så virker den slet ikke. Så Uni, så skal han frem. Ja, nice, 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 nice. Løb med mig. Spil den. Nu. Og igen, vi kan skudfinde, ikke? Skyd mig altså. Ærgerligt. Godt lavet, drenge. Jeg kan altså godt score på hjørnet. Jeg kan altså ikke score på hjørnet. Det var det faktisk lidt meget fint sådan. Godt. Ja. Skal. Nu lige frem. Lige. Jeg er hurtig. Så kører du bare. Kør. Kør. Nu, spil. Jamen altså, der er mål. Ja. Det er godt mod mig. Ja. Jeg gik ikke engang med klinik. Det er faktisk meget imponerende. Jeg prøver at lave en bender, men de virker ikke. 1-0. Det er et godt tegn indtil videre. Kan det måske? Jeg ved ikke det rigtigt, hvad jeg laver der. Nej, jeg har faktisk ikke det, hvad jeg laver. Kan det måske? Nej. Godt, det gør. Jeg var frem med den. Ja. I alverden laver du? Så er det bare frem med den. Det er faktisk godt tæt mig, synes jeg. Lækker aflevering. Lækker aflevering. Så er det frem, ja. Lige præcis. Og så træk ind, ja. Og så lige et ekstra træk. Ui. Og så lidt en fæsende aflevering. Men det var gode ting af mig der. Det var faktisk rigtig gode ting af mig, synes jeg. Så jeg holder. Prøver at kan spille os hele tiden for at skyde ind. Den lille kvar. Nøj! Du var nemlig tæt på. Du var ikke tæt på. Prøv lige igen. Det kan være, det virker. Indvendt. Nøj! Og så. Nej.
Det må bare ikke ske. Sørens. Så skal vi dele med i gang med en halvleg, du. Der tager. Nice. Hvad laver han? Ja, løb op med målmanden. Nå, ærgerligt. Det kunne være fedt, hvis jeg sådan løb op med målmanden. Og lige tage den fra ham der. Det kunne faktisk være sjovt. Kunne være foran 2-0. Ui. Meget stakker. Nej. Pongers. Så, er han løbet. Det er godt til det, Andreas. Rammer med hånden. Nej! Ej, det var optimistisk, men det var faktisk rigtig ærgerligt. Pause. Igen. Ja, så... Lige præcis. Så nu bliver det farligt, Så... Nej! Tænk, hvis den går ind. Var tæt på, eller hvad? Nej! Puha da! Og så scorer jeg nu. Nej, prøv at tænke, hvis han scorede Rune. Nej, det var ærgerligt. Jo. Sergio Ramos. Pepe. Final score as the referee brings an end to the game. It's been a very effective performance again. Their early season form is splendid.